video lærte jeg, eller viste jeg det her, hvor man skal have kort og løftende krig på det. Grunden til at vise det på dansk, det er fordi, at jeg har fået 4 likes på dansk, men ikke på engelsk. Så nu viser jeg, hvordan man gør. Det man sådan set bare gør, det er, at du tager kortspillet, og så holder du det sådan her. Okay? Så tager du pegefingeren her, ned på hjørnet af kortet, og så lige få fat der. Kun et kort. Og så bøjer du sådan set bare ned, og så bliver det faktisk skudt af. Og nogle gange er det godt. Du kan lige starte med at prøve at sådan, vifte sådan lidt ud her, ikke? Og så lige gøre sådan der. Eller, nogle gange virker det i hvert fald, men man kan lige gøre sådan her. Hvorfor fanden virker det ikke? Ja. Men i hvert fald, så nogle gange, så kan man så tage lidt længere ud i hjørnet, måske lige med spidsen af neglen, og så bliver det faktisk fyret. Man kan også gøre det med en hånd. Det ser sådan her ud, eller et kort. Det ser sådan her ud, hvor man bare tager et kort, og så kan man gribe det med samme hånd. Det er bare det samme. Du holder kortet på tommelfingeren sådan der, og pegefingeren lidt længere ud end spidsen. Og så bøjer du sådan set bare ned, og så bliver det nogle gange skudt af. Ikke altid, men hvis man øver lidt, så kan det godt se. Så ja. Hej.